Dette er mit bevis for andengradsligning. Vi starter med at skrive y lig ax i anden plus bx plus c. Så ganger vi det hele med 4. 0 lig 4a, 0 lig 4a i anden x i anden plus 4a b x plus 4a c. Så tilføjer vi b i anden. Skriver vi b i anden er lig med 4a i anden x i anden plus 4a b x plus 4a c plus b i anden. Så gør vi det, at vi skriver b i anden minus 4ac, og det er så lig med 4a i anden x i anden plus 4a b x plus b i anden. Så gør vi det, at nu skal vi finde diskriminanten. Og det er d. Skriver vi b i anden minus 4ac. For det er formen for diskriminanten. Og det gør vi så nu, at vi skriver d lig med, der er parentes start, b plus 2ax, parentes slut, i anden. Og for at fjerne i anden, skal vi så skrive kvadratrod d, fordi det er det modsatte af i anden. Det er så lig med b plus 2ax. Så skriver vi her d mindre end 0, så er der ingen løsning. Så skriver vi d er lig med 0, 0 er lig med b plus 2ax. Så isolerer vi b, så skriver vi minus b er lig med 2ax. Og så isolerer vi x, fordi vi skal finde x. Så skriver vi x er lig med minus b divideret med 2a. Så skriver vi d større end 0. Så skriver vi plus minus kvadratrod d er så lig med b plus 2ax. Og så skriver vi minus b plus minus kvadratrod d er lig med 2ax. Så isolerer vi x, så vi x er lig med minus b plus minus
kvadratrod d er lig med, eller divideret med 2a. Og det var mit bevis for en anden grads ligning.